Og så er vi ellers i gang med opgøret her i Mérida, som er godt argentinspil her. Afslutning fra distance, og det er glimrende hug fra Banega. Han er ved at billig, det var ikke ham, der skød. Se det igen her. Nummer 10, Banega, der trykker af. Glimrende afslutning. Men han har styr på det inden Hernandez. Første gang de viser noget, argentinerne. Di Maria. Indlægget. Godt hovedstød, men han er på plads derinde. Hernandez glimrende hovedstød fra Prato. Rondon kommer igennem. Brøndby trykker af, det er godt hugger, det er et fantastisk mål! Hvilken drømmekasse! Nej, hvor det godt sparket ind. Rondon skal have ros for forarbejdet. Her kommer sparket. Nej, hvor det godt sparket ind. Og der er han fuldstændig chanceløs. Romero 1-0 til Venezuela. Den kan simpelthen ikke sidde bedre. Brøndby, der scorer sit første landskampsmål, og det er vist. Med rimelig meget klasse, han gør det. Måske noget her. Kæmpe mulighed til Venezuela. Tæt på at komme på 2-0. Godt arbejde af González. Og Martinez var det, der var tæt på. Det er til gengæld også fremragende forsvarsspiller. Zavaleta. Virkelig under pres i øjeblikket. Argentinerne. Det bliver mellem de to. Vi skal finde ham, der skal sparke. Det er Banega. Og den ryger alligevel en meters penge over. Var rigtig stærkt spillende på at spille højre bak tidligere. Nu er det Zavaleta, som har pladsen under Bauza. Stærkt arbejde af Rondon. Ursa forsøger rigtig fint. Der er ikke noget frispark. Rondon, stor mulighed. Skal stå 2-0. Og det gør det også. Bliver spillet fuldstændig tynden her. Argentinerne. Venezuela, der simpelthen gør grin med Argentina. Og på vej mod en sensation i Mérida. For det vil være en. Men også på den måde, som det måske bliver et nederlag. Den måde, de spiller på Argentina. Prøv at se, hvor udspillet det bliver her. Albiceleste. God finte, han laver der. Martinez. Og triller bare en lille tomme mål. Godt rum på feltet der, Lamela. God stikning også. Og ikke frem til afslutning i første omgang. Måske her i en lang reducering. Argentina, Prato, og scorer sit første landskampsmål. Reducerer til 1-2. Vigtigt for Argentina, de får reduceret så hurtigt. Og det er et godt løb, han tager. Lucas Prato. Anden landskamp, første mål. Lamela. Afleveringen lidt tilfældigt. Han får bolden tilbage, Prato. Men det der, det er en striker. Og ved, hvor målet står. Han selvfølgelig heldig med sig, Prato, men han kunne takket være hans redning, og det ikke blev større nederlag. Det er mulighed måske til argentinerne. Tæt på, at han laver noget rigtig skidt dernede.
Vizcarando. Hjørnespark til argentinerne. Kommer op i et andet gear nu. Midten med hjørnesparket. Ligger lige et stykke tilbage. Lad os se afslutningen her fra anden omgang fra Mascherano. Ja, der er ikke fuldstændig grædfri, det er. Fatias har udlignet! Og det er Otamendi, der får udlignet fra argentinerne netop, som Gaitán kommer på banen. 2-2 mellem Venezuela og Argentina. Får kæmpet sig tilbage i opgøret.